Vi kører. Vi er på Bones. Jeg har fået lov til at signere væggen. Det er Bones Vejlika. Ligesom i Spare Ribs. Jeg er helt med. Nå, fire. Vil du have den tykke, eller vil du have den tynde? Åh, oh, hvem er jeg? Ej, ja, nej, nej. Jeg tror, du skal skrive helt dernede. Ja. Jeg tager den her. Og så må du selv vælge, fordi vi ved ikke helt selv, hvor vi synes, det er bedst. Nej. Men og så fjerner vi bare det bagefter. I fjerner det, jeg skriver? Der hvor du skriver, der rydder vi hele vejen. Men er det så ikke, altså fordi nu er der jo plads. Skal vi fjerne det heroppe, eller hvad? Eller skal vi lave det herovre? Det er næsten jeg er ved at lave et bilprogram faktisk, så det måske er meget godt her. Så laver vi den der. Det er også godt at skrive på. Kan jeg bare skrive mit navn, eller skal jeg skrive en hilsen? Jeg skriver bare mit navn. Du skal skrive en hilsen. En hilsen? Ja, en helt speciel Bones hilsen. Til verdens bedste arbejdsplads. Det gør dig helt vildt. Oh, det er jo det er pres, fordi det bliver siddende for eftersiden det her. Lige indtil man finder den her farve maling igen. Ej, det er aldrig malet. God ben, KH, Torne Skov. Når man siger, hvor du står. Ja, når man ved det. Ej, det kan man godt se. Det er fint, Thomas. Er I glad? Ja, super glad. Rigtig glad. Rigtig glad. Jeg er endnu gladere. Tak for besøget. Tak fordi, at vi måtte komme. Det må I altid. Og så er vi slut på den der. Boom.